Hold kæft, det er sjovt, mand. Hvad fanden er det? Far, slap af. Jeg forstår ikke, mand. Det er fandme vildt. I nums. Det er jeg ikke så glad for. Jeg kan ikke lide, og jeg kan ikke, mand. Jeg skyder dig. Jamen, så skyder jeg dig. Jeg har givet 23.000 kroner for den bil der. Jamen, fair nok så. 0-100 på 7,4 sekunder. Sport! Så Ej, det er jeg ikke interesseret i. Jesus! Det burde politiet melde det der. Whatever. Prøv at se her. Fuck, hvor det bare nice. Ah, fuck. Det er fucking sygt. Synes du helt ærligt, det er okay? Nu kæft. For helvede. We'll be right back.